Hej, mit navn er Thomas Juhl, og hvis du ser det her, så besøger du måske min LinkedIn-profil. Det er sidst på dagen, og jeg tænkte, at de ting, jeg har skrevet ned, vil jeg lige prøve at formulere i et par ord på en video. Og jeg har givet mig selv en udfordring til sidst, så jeg håber, du hænger i. Ganske kort, så skal jeg lige fortælle, at jeg oprindeligt er udlært isenkræmmer hos Schultz Inspiration i Aabenraa i det herrens år 91. Hvorefter jeg umiddelbart tog ind i 12 måneders værnespligt som tungmorter i Fynske Livregiment. Efterfølgende, da jeg fyldte 21 år, tog jeg mod et sales traineeship gennem American Scandinavian Society i henholdsvis Arizona og Oregon. Jeg endte med både at sælge rigtig meget og få lov til at være butiksbestyrer. Jeg kørte faktisk også lastbil, fordi jeg havde været med stor kørekort i militæret. Det var ikke planen at køre lastbil, men det kom jeg til. Og har monteret også møbler for den sags skyld. Men hovedsageligt var jeg sælger og showroom manager, som det hed så flot dengang. Efter noget videreuddannelse, så blev jeg bit af live-branchen, koncertbranchen. Ikke som musiker, jeg startede som musiker ved at synge i et band, men mere som planlægningskoordinator og afvikler og også konferencier på scenen faktisk. Fordi det var faktisk der, mit talent lå indenfor. Specielt, jeg startede i Thisteds musikmiljø, som var spændende dengang. Blandt andet Ludo X og sådan noget sprang ud, og det hedder så Junior Senior i dag, sprang ud af den scene der. Og mange andre spændende bands og projekter. Det førte mig videre til en stilling hos Stereo-studie i Aarhus, hvor jeg stod for salg og indkøb af musik. Og igen blev jeg involveret i det lokale musikmiljø. Dengang hed det Husets Musikteater, og så blev det så til Vauxhall. Det førte mig videre til en stilling som booking- og arrangementskoordinator i Horsens, på det, der hed Kulisselader dengang, som var en virkelig spændende oplevelse. Jeg tog samtidig en uddannelse som music management uddannelse, som var målrettet musikbranchen. Jeg var en af de første, der var med på den galej. Senere hen fik jeg storhedsvanvid og tænkte, nu skulle jeg lave endnu større koncerter i Messecenter Herning, og jeg var med til at lave den første store Genesis-koncert udendørs. Og det var super spændende og enormt lærerigt, og gav mig helt klart en forståelse for, hvad der skal til for at køre så stort et maskineri. Det passede dog ikke helt til mig. Så det fik en ende også af at blive familiefar, og det der natteråderi til koncerter og arrangementer, det var ikke så sjovt mere, når man skulle tidligt op og give børnene morgenmad og se lidt hyggefjernsyn, som jeg faktisk heller ville efter 10 år i musikbranchen. Det førte mig forbi nogle stillinger i reklamebranchen, blandt andet fordi, at som koncertarrangør var vi rigtig gode tidligt til at udnytte internettet og de sociale medier og Google, fordi budgettet var småt. Så derfor havde jeg rimelig tidligt sat mig ind i, hvordan ting fungerede online, og det fik jeg så lov til at fortælle lidt om og arbejde med i diverse reklamebureauer. Jeg blev så også lidt sælger i en af dem, som account manager, og landede en rigtig stor ordre, som de stadigvæk nyder godt af i dag. Samtidig med, at jeg arbejdede i reklamebranchen, kan jeg huske, blev jeg også involveret i det internationale miljø i Brande. Det skal siges, at jeg flyttede til Brande med min ekskone, netop fordi, at hendes familie var der, men fordi vi var meget tiltrukket af de internationale virksomheder og det internationale miljø. Så det blev jeg involveret i først som stiftende formand for International Society i Ikast-Brande, Herning Ikast-Brande. Og senere hen blev jeg ansat på International School i Ikast-Brande som først en koordinerende stilling, fordi de vækstede helt vildt hurtigt, og senere hen endte jeg faktisk også ude i undervisningslokalerne som støttelærer, både til elever, men også familier. Jeg blev kaldt det, der hedder Pastoral Relation Manager, som betyder, at jeg havde sådan en alfaderlig opgave om at hjælpe dem til rette i det danske samfund. Det var en kæmpe oplevelse. Og samtidig skal siges, der havde jeg også en anden stilling. Jeg var også city manager for Brande. Handelsstandsforeningen skulle hjælpe dem med events og markedsføring. Det endte dog desværre bræt. Jeg blev meget syg på et tidspunkt af 10 år siden. Jeg har det meget bedre i dag, tak. Så jeg var ude og spillede et par år og
fik lov til at komme tilbage igen lige så langsomt med en coachinguddannelse hos ID Academy, som virkelig gjorde en kæmpe forskel og har givet mig nogle rigtig gode redskaber, både til mig selv, men også til i dialog med andre mennesker. Det førte til, at jeg startede et selvhjælpsprojekt for mænd, der hed Kammerat Nu. Det er kammerater, som hjælper kammerater. Lige så meget for at hjælpe mig selv, men også for at give det videre, jeg har lært om, hvordan man kommer tilbage igen og op af hullet. Det var det, projektet gik ud på. Det var en stor succes. Desværre så var der ikke så mange penge i det, så til sidst blev jeg nødt til at tage noget arbejde ved siden af. Så endte jeg på et smedeværksted. Det skulle lige være nemt. 6-8 ugers hurtigt arbejde. Men som jeg altid er, så kastede jeg mig ud i det med fuld energi og endte med at blive fastansat og få en masse spændende opgaver. Blandt andet skød jeg sporingsnumre i materialer og fik mine egne opgaver og sådan noget. Det var utroligt spændende for en mand som mig, som egentlig aldrig rigtig har arbejdet i et værksted, at få lov til at prøve det. Det har virkelig lært mig meget om at sætte i gang og få tingene gjort, og så ret fejlen, hvis de opstår. I stedet for der, hvor jeg kom fra oprindeligt, som handlede meget om proces og planlægning og forberedelse. Så nu har jeg både proces og planlægning og forberedelsesdelen, men jeg har også eksekveringsdelen. Og jeg har rigtig mange værktøjer i eksekveringsdelen, fordi bogstaveligt talt, så er jeg god til at bruge værktøjer i dag, men jeg har faktisk også lastbilkørekort og tilegnet mig så også truk-certifikat i den periode der. Det førte mig videre til en stilling hos Siemens Gamesa. Det skal sige, at jeg boede jo Brande og tæt på virksomhederne. Jeg kunne bogstaveligt talt cykle over på Siemens Gamesa på 8 minutter, så det var super nemt. Hvor jeg kørte rigtig meget truk, blandt andet, og afmonterede ting og skilte dem af og sådan noget. Sidenhen, lige midt imellem i processen, jeg havde meget vikararbejde i den periode der, fordi jeg havde alle mulige andre planer om, hvad jeg skulle lave. Jeg fik også tilbudt et stilling hos Sikkerhedsstyrelsen under coronaepidemien. Vi blev jo alle sammen ramt af corona. Jeg har hele tiden lavet teambuilding arrangementer og workshops og foredrag, men skal der lige lov for under corona, så fik det en bræt ende, så lukkede det hele ned. Men jeg var så heldig at lande en stilling hos Sikkerhedsstyrelsen, hvor jeg skulle ud og lave tilsyn hos de butikker, der fik lov til at holde åben, og diverse virksomheder og restauranter, hvor vi skulle give dem råd og vejledning i håndtering af de anbefalinger, som Sikkerhedsstyrelsen har givet dem for at undgå corona. Og jeg var faktisk så dygtig, at selvom jeg var på mine fødder på arbejde under hele coronaepidemien, har jeg aldrig blevet smittet selv. Så der var noget af det, jeg underviste i, som virkede i hvert fald for mig selv. Så det var en fantastisk oplevelse. Vi opnåede at gennemføre mange tusind tilsyn. Jeg havde forskellige partnere i forløbet der, så det var meget, meget spændende. Til sidst fik det naturligvis, gudskelov for det, en naturlig ende, og jeg fik lov til at komme tilbage på Siemens. Denne gang var det natarbejde, og monterede møller om natten. Det var pænt hårdt, skal jeg sige, men en fantastisk team var vi. Så det var en fornøjelse, men utrolig hårdt. Specielt når man fyldte 50, så var det ikke bare lige sådan at arbejde hele natten. Jeg mødte klokken 10 og kom hjem klokken 7 om morgenen. Det fik dog desværre en brat ende, fordi en dag, da jeg cyklede hjem fra arbejde en tidlig morgen, faktisk en mandag morgen, der blev jeg kørt ned af en bil. Jeg blev lige klippet fra siden af, kom ind under bilen og blev hentet af en ambulance og røg direkte på sygehuset. Gudskelov brækkede ikke noget, men jeg fik bøjet rigtig mange knogler og alt, hvad der kunne bøjes, og fik et ordentligt slag. Så jeg var nede og ligge i et stykke tid og haltede rundt i et par måneder, og i den proces, nu hvor vi er ude af corona, begyndte jeg sådan lidt at kigge på teambuilding-branchen igen, og hvad skal jeg nu lave, og hvad er det nye, jeg skal ud i, og sådan noget, og måske tilbage til noget kontorarbejde og salgsarbejde. Der var jeg så heldig at komme i dialog med CoachZone, som jeg har arbejdet for et par gange som instruktør, som spurgte, om jeg kunne tænke mig at blive account manager for dem, altså simpelthen sælge deres events, og det ville jeg virkelig gerne. Det var meget, meget spændende. Den kloge mand, Ove, som var commercial manager, var meget nervøs for, om jeg nu kunne holde ud og sidde bag et skrivebord 37 timer om ugen, som det stort set var. Og det var jeg sikker på, det trængte jeg i den grad til, efter at have gennemført mange tusind tilsyn på fødderne og arbejdet nathold. Han fik desværre ret i længden. Det var, jeg troede, jeg skulle ud og lave mere teambuilding, jeg troede, jeg skulle være lidt mere aktiv, men det var meget skrivebordsarbejde, og det gik ikke i længden, desværre. Så det fik en ende.
Lige nu så hjælper jeg Event Support, som også laver teambuilding. Dem har jeg lavet teambuilding for som freelance-instruktør i flere år. Jeg tror 15 år vi er oppe på nu. Og der har jeg så fået lov til at hjælpe med at sælge nogle arrangementer og få styr på nogle ting, fordi at Event Support har været så heldig at lande nogle kæmpe internationale aftaler, som trækker rigtig mange tænder. Og der må jeg så støtte op og samle op omkring, så jeg hjælper dem med noget CRM-system, opdatering det, og nogle samarbejdsaftaler og afvikle arrangementer og generelt af back-end support. Og det er jeg super glad for, men det er ikke sikkert, at det fortsætter, når den store projektdel får en ende. Så det er jeg spændt på at se, hvad der sker der. Derfor er jeg åben for forslag, som du kan høre. Her kommer så den udfordring, jeg har givet mig selv, som jeg måske har nævnt, eller som du kan læse på LinkedIn, så har jeg international salgserfaring og er opvokset ved den tyske grænse, så taler også noget tysk. Og det vil lige give et eksempel på. Jeg har skrevet det ned, ellers kan jeg ikke huske, hvad jeg har skrevet, så prøver vi lige her. With my background in my traineeship in the United States, board work with the International Society, and development work at International School Ikast-Brande, I have developed a strong professional English vocabulary and insight into many different international cultures. I would say that I understand Danish and English almost one-to-one in writing and listening, while I just need to adjust to speaking English before I'm fluent again. In many of my job positions, I was often given the tasks when they were for international clients. It should also be mentioned that I am often used as an English-speaking lead instructor at team building events and cultural events because I can think in English on my feet and have a broad international cultural understanding. So, zweite Herausforderung ist jetzt Deutsch. Weil ich in Dänemark nahe der deutschen Grenze geboren und aufgewachsen bin, war Deutsch ursprünglich meine stärkste zweite Sprache. Ich spreche also ein leicht geübtes kulturelles Deutsch und mit etwas Übung kann ich auch schnell neue deutsche Fachbegriffe erlernen. Es muss gesagt werden, dass ich, wenn es darum dreht, Deutsch zu sprechen, erst einmal warm werden muss, bevor die Zunge richtig im Mund dreht und ich alle englischen Wörter durch Deutschen ersetzt habe. Glücklicherweise verstehen die meisten Deutschen heute Englisch, sodass die Kombination beider Sprachen ein Vorteil ist. Aber geben Sie mir eine Woche auf dem deutschen Markt und ich sollte wieder ganz warm sein. Vielen Dank. Det var lige et par eksempler på, at jeg taler engelsk og tysk, og som jeg siger i de to sprog, jeg skal lige tale varmt i henholdsvis det ene og det andet sprogområde, fordi det er nogle gange så kommer jeg til at blande det lidt sammen, specielt efter oprindeligt var tysk jo mit første udlandske sprog. I dag er det som mit tredje efter engelsk, så nogle gange så kommer jeg lige til at blande det lidt sammen, men det er jo et spørgsmål om tilvænning og lige sidde i det rette miljø. Måske tænker du lige nu, hold da op, hvor placerer vi en mand som ham, med så bred en baggrund, både i det praktiske og det planlæggende, og salg og afvikling, og med de praktiske egenskaber, jeg har, lastbilkørekort, trukcertificering, monteringsegenskaber og sådan noget, og det spørger jeg også mig selv om. Men jeg er utrolig fleksibel i tilgang til arbejde, rigtig god til at møde mennesker, jeg får energi af at møde mange mennesker. Jeg synes selv, jeg er utrolig kreativ, arbejder gerne med udvikling, og også med på at starte i en stilling, der ændrer sig meget gerne. Jeg ændrer mig gerne med stillingen. Jeg bevæger mig også gerne på tværs af organisationen, hvis det er nødvendigt. På dette punkt i mit liv er jeg mere afklaret med, hvem jeg er og hvad jeg har behov for. Jeg var måske lige lovlig meget rock and roll i starten af min karriere. Jeg blev meget mere rund og blød i dag. Jeg har slået hovedet mod de døre, jeg måske skal, men jeg elsker at banke på stadigvæk. Så giv mig et kald, hvis det lyder spændende. Jeg vil meget gerne høre fra dig, og glæder mig til at drikke en kop kaffe. Tak.